Goddag og velkommen til Benjamins Tech Corner. Nu, som I kan se bag ved mig her, så er foråret så småt ved at komme. I dag ude i skoven, der mødte jeg Jørgen. Jørgen har godt tænkt sig at vide noget om træning, om cykeltræning, specielt mountainbike-træning. Så jeg har besluttet, at jeg vil køre nu en serie med små gode råd til, hvordan man kan sætte sin sommertræning sammen. Den første sådan træningsform, jeg vil beskrive, det er en af grundpillerne i cykeltræning. Og det er det, vi kalder træning på syregrænsen. Også kaldet AT-træning eller træning i zone hårdt. Det er altså træning i en zone, hvor man kan sige, at man vil forpuste, det føles hårdt. Og sådan, hvis man skal kigge på definitionen af det, så er det cirka den intensitet, man vil kunne holde en time, hvis man var helt frisk. For de fleste vil det svare til løbstempo. Så altså den her træning i omkring løbstempoet er så sindssygt vigtig for at forbedre sin kondition. Når nu man så skal træne det her, så er det vigtigt, at man træner det i en varighed, i hvert fald 10 minutter. Og det er fordi, at hjertet, kredsløbet osv. lige skal i gang med at arbejde, før at vi rigtig får stimuleret træning i denne zone. Så altså husk, træningsvarighed er cirka 10 minutter til et kvarter eller længere, og så en intensitet, som ligger omkring løbsfart, hvis man ikke kører med pulsmåler. Hvis man kører med pulsmåler, så er det cirka 85-92% af makspulsen, den zone, man skal ligge i. Og kører man med watt, så er det det, vi kalder FTP, som svarer nogenlunde til det samme. Så altså vinter- eller sommertræningsråd nummer 1, det er altså, kom ud, få trænet jeres grundtræning, grundpillen i den her træning, som er konditionstræning, og som er rigtig, rigtig vigtig, hvis man skal være god til at cykle, specielt her om sommeren. Cirka et kvarters varighed, 3 gange om ugen, og så gentag det her nogle gange. Det var første gode råd den her gang.